Velkommen til Jakob og Jakobs virtuelle laboratorium. Vores formål er at afprøve det virtuelle laboratorium til at designe et protein som koder for insulin. Dette insulinprotein skal sidst testes på mus. Derudover vil vi afprøve effekten på mus med og uden diabetes og se, hvad der sker ved tilførsel af sukkervand. Jakob vil nu designe genet over på vores computer. Ja, vi vil allerførst gå ind på vores computer og derfra designe DNA'et. Vi tager først en promoter, som gør, at vi kan transkribere DNA til RNA. Derefter tager vi vores ribosome binding site, også kaldet RBS, og det gør, at RNA kan oversættes til protein. Derefter tager vi startkoderen, som starter transkriptionen, og nu skal vi så bruge vores proteinkodesekvens. Og i det tilfælde der tager vi insulin analog 1. Sekvensen bestemmer, hvilket protein vi til sidst får ud af den gennemførte proteinsyntese. Vi tager nu stopkoderen, som stopper transkriptionen, og til sidst tager vi en terminator, som stopper hele processen. Og derefter vil vi altså bestille genen, og i virkeligheden vil der gå op til 10 dage, fra man bestiller genen til man modtager det, men fordi vi arbejder i et virtuelt laboratorium, vil der kun gå ganske få sekunder, og så kan man se, at vores gen kommet ind af, eller vores DNA er kommet ind ad døren, og det står nu i et reagensglas over på vores arbejdsbord og oplyst i vand. Ja, som man kan se nu, der befinder vi os på arbejdsbordet, og her vil Jakob tage over. Ja, vi vil nu allerførst tænde for Bunsenbrænderen for at sørge for, at vi arbejder i et sterilt miljø. Derefter tager vi pipetten og putter en spids på, så vi kan overføre gærceller til elektroporatoren. Vi sørger så for at smide pipettespidsen væk, fordi vi skal sørge for at arbejde sterilt, og det vil sige, at hver gang at vi har brugt pipetten, så skal vi af med pipettespidsen, for der kan sidde rester af ting fra det ene eller det andet. Så tager vi en ny pipettespids på og tager det designede DNA og overfører til elektroporatoren. Derefter skal der gives elektrochok til gærcellerne og det designede DNA. Den her del vil Jakob tage sig af. Ja, jeg vil nu starte elektroporatoren, som giver stød. Stødet gør, at cellerne bliver permeable, hvilket betyder, at cellemembranen er gennemtrængelig. Vores DNA ligger lige nu uden for cellerne. Vores DNA det er herude, men vores DNA vil trænge ind i cellen, som det ses her. Og herinde bliver DNA hele tiden aflæst, det vil sige, at vores DNA kan også blive aflæst, hvilket sker lige nu. Som man kan se, så kommer der en mRNA-streng ud her, og det der sker herinde, det er, at nukleotiderne, som befinder sig ude i cytoplasmaet, kommer ind og sætter sig fast og danner den komplementære mRNA-streng. mRNA'et bevæger sig nu fra cellekernen og ud til ribosomerne, hvor translationen kan påbegynde. Om lidt vil vi se tRNA'et sætte sig fast på mRNA'et via de 3 komplementære nukleotider, og hver tRNA afgiver nu en aminosyre, som ses her. Dette fortsættes indtil en lang kæde af aminosyrer dannet, som ses nu, og som kaldes en proteinkæde. Og her stoppes translationen så, og et protein, som koder for insulin, er nu dannet. Jakob vil nu fortælle om selektion. Vi opsamler nu proteinet og overfører det til pipetskålen. På pipetskålen har vi så både de genmodificerede og de normale gærceller. Det vi nu vil gøre er at selektere de modificerede celler. Det gør vi ved at tilføre antibiotika til pipetskålen, og det er så kun de genmodificerede gærceller, som kan overleve. Det vi ser her er, at de celler, som ikke har resistensgener, dør, og dem, som har, bliver tilbage. På den måde har vi selekteret gærcellerne og ved, at der kun er dem, som indeholder insulin tilbage. Jakob vil nu opformere gærcellerne. Ja, vi tager allerførst vores petriskål og sætter den i varmeskabet, da gærceller har deres optimum med en høj temperatur, og derfor deler de sig hurtigt her. Vi går nu tilbage til arbejdsbordet og tager en pipet og opsamler vores gærceller fra vores petriskål over i et reagensglas. Og dette reagensglas sætter vi så også i varmeskabet, for at der nu endnu en gang kan få gærcellerne til at dele sig.
Herefter går vi tilbage til arbejdsbordet og sætter reagensglas tilbage på sin plads og opsamler gærcellerne med vores kanyl, og derefter går vi over til fermentatoren og tilsætter det i fermenteringstanken, men det vil Rafael fortælle mere om. Det man bruger en fermenteringstank til er at kontrollere væksten af celler og undersøge deres pH og temperaturoptimum. Vi har fundet frem til, at gærcellernes optimum er 32 grader og med en pH på 5. Det er altså her, at cellerne har de bedste vilkår og derved formerer sig bedst. På grafen ses, at substratet begynder at aftage og blive omdannet til produkt og biomasse. I det her tilfælde der er biomassen i form af ethanol. Vi kan så se her, at det cirka er efter en 22 timer, at substratet er omdannet. Vi går nu tilbage til kromatografen. Her kan vi oprense produktet for uønskede og forstyrrende stoffer. Vi opsamler derefter produktet med kanylen, og det er nu klar til, at vi kan tage det med over til forsøgsmusen. Jakob vil nu teste vores produkt. Men allerførst vil vi sikre os, at vi har en ny mus, eller en normal mus uden diabetes. Og denne mus, den giver vi så sukkervand. Og som man kan se over på grafen, som er blodsukkerkoncentrationen, at den stiger, men fordi musen ikke lider af diabetes og producerer insulin, kan den altså selv justere koncentrationen til et normalt niveau. Og man kan se på grafen lige nu, at den er stødt faldende, og det vil den være indtil den rammer musens normale blodsukkerkoncentration. Men hvis vi nu prøver at købe en mus med diabetes og giver den sukkervand, så kan man se, at grafen den stiger, og fordi at musen ikke kan producere insulin, jamen så vil blodsukkerkoncentrationen ikke falde igen. Og ligesom med mennesker, der lider af diabetes, skal musen altså have tilført insulin for at få sænket blodsukkeret. Så vi tager nu vores kanyl med vores produkt og giver til musen, og vi skulle gerne kunne se, at grafen falder. Det kan man så også se, at grafen den falder. Men hvis man nu giver musen for meget insulin, så vil musen altså dø, og det samme vil i teorien også ske for mennesker. Man har aldrig oplevet det, men det kan det så gøre. Ligeledes gælder det, at hvis man tilfører for meget sukker, så vil musen udvikle type 2 diabetes. Men som resultat, så kan vi nu se, at det designede produkt det virker, fordi at vi kan se, at musen blodsukker falder ved tilførelse af vores produkt.